Hold Mikkel. Elvin, kom så. Super. Ude den der. Hold igen, kom. Åh, det er godt, det der. Gå så. Gå så. Wow. Wow. En der fri, kom så. Kom Pelles. Løb. God så. Nu har du. Vi skal modtage noget nu. Stopper. Hey, Modesto! Sig dit navn! Undskyld, Lille. Det er helt ikke. Han har kun laver. Men det er det samme. Ja. Har du spillet hele sommeren? Lidt. Altså det der i Cityvolley, ja. Ja, og så lidt beachvolley. Ja. Hvor spiller du beachvolley hen? Bare i Lydeshallen, der er 3 baner. Hvis du ved, hvor det ligger. Ja. Der hvor vi har spillet. Ja. Der hvor vi spillede Jyllandsserien. Ja. Der hvor det var mega glat. Kan du se? Det var fucking varmt derinde. Varmt og nummert og savner, ja. Ja. Ja, Så er de sådan.
Jeg er godt nok virkelig irriteret over, at jeg bare skulle direkte i Jakobs blok, hver gang jeg havde mulighed for det. Jeg er jo fra H2. Ja, også Jakob. Ja, ja. Det er en god linje. Det er godt med en linje at slag. Kom. Så. Kom Jonathan, kom Jonathan. Jonathan, kom så. Søn fisk for. Yay! Bra så bra. Kom så, så. Kom så. Nej, det er synd.